nu er ved at fjerne noget af det brune maling. Jeg er ved at skabe en baggrund til et maleri. Næste skridt er det her, hvor at jeg har lagt baggrundsfarven, som er den røde. Når det hele er tørt, så har jeg sat nogle bjælker af tape. Så det er sådan set en teknik til at få billedet til at hænge sammen, og det er også samtidig en måde at skabe nogle flere lag. Og så til sidst så lægger jeg sådan en hvide, meget laseret, tynde hvide farve ovenpå. Og når så tapen bliver fjernet, så skabes der sådan nogle bjælker. Når jeg så begynder at male noget på billedet, for eksempel fabrikker, så vil fabrikken skifte farve, når den kommer ind i en bjælke. Jeg kan også, hvis jeg lægger nogle andre farver, nogle kasser eller noget rundt omkring, så skifter de også farve, når de kommer ind i bjælken. Så bjælken vil hele tiden ændre farverne, og dermed også billedet. Og det vil jo gøre, at der vil skabe sådan en helt speciel dynamik i hele billedet igennem.